Hvad skal du lave, nu du er hjemsendt? Tjene en hel masse penge hurtigst muligt, så jeg kan komme til at bo sådan som du. Skal jeg skaffe dig en hel masse penge hurtigst muligt? Ja, tak. Sådan en kan du vist godt bruge, ikke? Hvad fanden er du på? Skaff dig en hel masse penge. Hurtigst muligt. Vi sejler ud til et gammelt forladt fort. Vi kan kun komme ind i det ene vej, gennem taget. Der er et hul, og det kryber du igennem, og så har jeg så jer derned. Og hvad skal vi der? Hente penge. Så kommer du ned i en lang gang. Der er halvmørkt, og der er mange døre i gang. Du går hen til den i midten, og den åbner du. Og bag den sidder der tre mænd med et langt bord. Og der er penge på bordet. Mange. De tre mænd har solbriller på. For der er ingen, der må vide, hvem de er. Den første har briller så store som tekopper. Det er ham, der sidder til at småpenge. Den anden har briller så store som møllehjul. Det er ham, der sidder til at sædler.